Carbox. Din tid er værdifuld. Derfor reparerer vores hold af specialister over 60% af alle bilskader, store som små, på bare 2 timer. Fra buler og ridser til revner, vi klarer det hele. Ved hjælp af avanceret teknologi, digitale værktøjer og strømlinede arbejdsgange, minimerer vi spildtid, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Du finder Carbox 6 steder i Danmark, blandt andet lige ved Kolding Storcenter. Super nemt at finde og med masser af parkering. Derudover har vi en plan for etablering af nye sites på 6 yderligere lokationer. For vores mål er enkelt: at gøre det hurtigt og nemt for bilejere rundt i landet og få en skadefri bil på 2 timer. Når du ankommer, bliver du mødt af en af vores dygtige teknikere, som guider dig igennem hele processen. Vi gennemgår bilen sammen og aftaler præcis, hvilke skader vi skal udbedre, så du ved helt nøjagtigt, hvad der sker. Mens vi arbejder på din bil, kan du slappe af i vores lounge med gratis kaffe og wifi, eller tage en tur i centret og nyde de gode shoppingmuligheder. Du bestemmer, hvad du vil bruge tiden på. Vi kører bilen ind i vores specialbyggede reparationsboks, og op til 3 teknikere går straks i gang. Ingen tid går til spilde. Hos Carbox bruger vi vores eget specialudviklede ERP-system med et intuitivt dashboard, som styrer alt fra booking til fakturering. Det sparer tid, mindsker fejl og holder hele processen kørende gnidningsfrit. Vi har optimeret processen, så bilen ikke skal flyttes, mens den er i boksen. Vores filtreringssystem opfanger skadelige partikler, og med vores effektive setup har vi reduceret CO2-udledningen med over 90%. Det er bedre for dig og for miljøet. Vi afdækker omhyggeligt de områder, der ikke skal males, for at beskytte din bil og sikre en fejlfri finish. Vores teknikere sliber, retter og spartler skaderne med hurtigt tørrende UV-filler, så du sparer værdifuld tid. Vi sørger for at fjerne risikoen for farveforskel ved at sprøjte ud på de omkringliggende skadezoner. Alt i ét trin. Vores højeffektive tørresystem forkorter tørretiden markant, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Når lakken er tør, fjerner vi afdækningen og polerer overfladen, så din bil ser helt ny ud. Når bilen er klar, kører vi den ud igen, og teknikeren gennemgår alt det, vi har lavet. Hurtigt, effektivt og professionelt. Vi er stolte af vores 5 stjerner på Trustpilot, og vi giver 5 års garanti på alle reparationer. Hos Carbox handler det ikke kun om at reparere biler. Det handler om tillid, kvalitet og respekt for din tid. Vi glæder os til at hjælpe dig næste gang, du har brug for en skadefri bil på 2 timer.